der skete det, at lige pludselig en skønne dag, så så vi, at der kom et firma ind, som begyndte at sætte video. Det startede med at sætte videokamera op over på vores gavlvæg, hvor de havde bygget en ny, en ny dosekolonne. Der satte de et rigtig stort videokamera op, og det var ikke lige lidt, det var et rigtig stort et. Og det undrede vi os så lidt over, og så begyndte vi at blive lidt mistænksomme på grundlag af det, at vi havde hørt, at der skulle sættes videoovervågning op, også inde på bryggeriet. Det var, hvad vi havde hørt, og så ville vi jo gerne have et møde med ledelsen. Det her møde, det blev holdt i 2004, blev det møde holdt. Og det vil sige, at alle funktionærerne, som var i administrationen også, som også var lidt utrygge ved det videoovervågning, blev kaldt ind. Og det holdt vi op i gæstestuen sammen med alle medarbejderne. Og Ruchade indledte med øh, at åbne møde og fortælle, at det her øh, videokamera skulle ikke bruges til overvågning af personalet. Og at det skulle de andre heller ikke følgende. Så rejser vores øh, tillidsmand sig op og spørger hende direkte af, hvad skal det så bruges til? Så svarede hun følgende. Øh, den parkeringsplads derovre, den ejer Harbo Bryggeri. Den er ikke kommunal, og øh, da det er os, der ejer den, må vi gøre med den, som vi selv viser sagde hun. Ifølge med hensyn til det videokamera, der er sat op, så forholder det sig sådan, sagde hun, at vi vil godt have, at medarbejderne kan stille deres køretøjer fra os øh, eller fra sig og øh, gå ind på bryggeriet og passe øh, deres arbejde, og så er der 24 timers øh, videoovervågning. Og det vil så sige, at hvis der sker noget, så kan man overgive øh, optagelserne til myndighederne. Så øh, spørger øh, vores tillidsmand hende, så er, jamen øh, er det sådan så, at, øh, at det videokamera kun skal bruges til det? Og der svarede hun følgende, at det var det. Og det hørte alle medarbejderne på, plus funktionærerne. Og øh, så sker der uheldigvis det at øh, jeg importerer en BMW ned fra Tyskland af, som faktisk er øh, næsten ligesom helt ny. Og jeg plejer normalt at køre på knaller dernede. Øh, det er det, jeg plejer at gøre. Men øh, uheldigvis den dag, øh, som var en onsdag, hvor jeg mødte ind på en eftermiddagsvagt, tager jeg bilen derned. Og jeg kommer ned og skal parkere min bil, og der var kun faktisk én parkeringsplads tilbage dernede. det vi havde i den periode, øh, og det var i marts måned, det her øh, 2005 der havde vi en del håndværkere og under dernede til noget reparation af nogle maskiner, og de optager en del af den plads også. Men jeg fik plads og bakkede bilen ind der, og går ind og møder, stempler ind på mit arbejde, og går ind og skal passe mit arbejde. Og jeg møder så til klokken er 23 om aftenen. Og da klokken er sådan cirka der ved en halv 11 tiden, der kommer der et par kollegaer op til mig og siger, Jamen, uh, Kent, har du set din bil? Nej, det har jeg ikke, så, for jeg kan ikke forlade min, uh, min, min arbejdsplads her, så uh, jeg er jo nødt til at passe mit arbejde, så jeg kan ikke gå ud og kigge, uh, hvad der er sket med min bil, så det har jeg ingen mulighed for, for så skal jeg forlade min maskine, så det kan jeg ikke. Jamen, uh, siger ham den ene kollega til mig, din bil, står altså nede på fælgene. Åh, oh, siger jeg så. Så siger om, så er der nok nogen, der bare lukker luften ud, men jeg, har, uh, jeg, jeg, kan fylde luft i, i julen igen, så det gør som ikke noget, så. Og så sker der så det, at så går jeg sammen med en gammel driftleder, og ham vil jeg godt nævne navnet på, John Kalgård, som har været driftleder dernede. Vi går sammen, for vi havde fyreaften, så går vi, vi havde, og var på vej over til, til den her parkeringsplads, for jeg skulle køre hjem. Og da vi kommer ganske rigtigt over på parkeringspladsen, så står min bil nede på alle fire fælge. Og det blev jeg meget fortørrende over. Og så havde jeg ikke fået min øh, mobiltelefon med, så siger jeg så til John, kan du ikke låne øh, din øh, mobiltelefon, jeg ringer op til Slaget til politi. For vi har jo videoafvågning, så, så kan vi jo se, hvem det er, hærværksmanden er. Jamen en god idé, siger han så. Og så mens jeg låner hans telefon, så var det sådan lige en lille bitte smule øh, frostvær, der har lagt sig sådan en lille islag på bilen. Så går John rundt og kigger på min bil, så siger han, har du set din bil? Nej, der har jeg ikke, så. Er du sindssyg, mand? Den har er, den er fået hele vejen rundt, sagde Det eneste sted, den ikke har fået, sagde det er oppe på taget. Jeg ringer så til Slagelse Politi, og de, de meddeler mig straks, at jamen, de vil komme ned og kigge på de optagelser, angående det der herværk, der var sket på min bil. Så ser jeg til min, til min store forbavselse, da jeg kommer op og ser den optagelse, at linsen på det videokamera er drejet ned i jorden. Og det kan man absolut ikke se på det videokamera, fordi Linsen sidder inde bagved ved sådan et glasstykke. Og der kan du ikke se, hvor den er. Ret... Når du står og kigger på den ned på parkeringspladsen, kan du ikke se, hvor Linsen står. Umiddelbart, hvis du står og kigger der, hvor jeg holdte, og kigger op på, øh, på videokameraet, ser det ud som om, at Linsen har retning imod hele parkeringspladsen. Men det havde den ikke. Da så jeg ser den optagelse til min store forbragelse, så det oppe i det kontrolrum, bliver noget farvet, må jeg sige, og øh, siger til vores tillidsrepræsentant, John Kærgården, hvad pokker er det her for noget, John sagde? Jeg troede jo, at Ruth hun fortalte jo, at det var ikke overvågning af personalet. Så kunne man jo se op i højre hjørne, der var tæller på. Så man drejede linsen ned i jorden. Så når folk gik ud fra glasfacaden der ved dåskolonnen, den nye, de havde bygget på det tidspunkt, og stod og røg, så kunne man jo se op i højre hjørne, hvor lang tid de havde stået udenfor. Det var direkte overvågning af personalet jo. Det blev jeg virkelig farvet over, kan jeg godt fortælle dig. Så jeg sagde til min tillidsmand, det der må du gøre noget ved. Jamen det havde han sandelig også tænkt sig at gøre. Og der gik jo så et par måneder, og jeg hørte stadig ikke noget. Så øh, kalder jeg min tillidsmand op, John Kærgaard, så siger jeg til ham, John, nu kommer du til at gå op og holde møde med Ruggiade. Jamen, hvad det drejede sig om, så siger jeg, at jeg bliver nødt til at sige til dig nu. Nu vil jeg så ikke øh, trække den længere, så vi må ligesom have en afklaring på det her. Så nu er der altså gået to måneder, og jeg har ikke hørt noget fra ledelsen af. De må ligesom vide, øh, hvor de står, enten forsikringsmæssigt set. Er der mulighed for, at du kan gå op og holde et møde med Rutschæde, da hun ikke vil snakke med mig? Ja, men øh, det kunne han godt. Øh, og så siger jeg, du kan meddele Rutschæde. Det kan du meddele hende. Men jeg har ikke gjort noget ved det endnu, men du kan meddele hende det, at jeg altså sad, sat advokat på og jeg har kontaktet TV Øst. Og jeg kan si, du må godt sige til en fra mig af, at TV Øst er meget interesseret i at få den sag. Men jeg har sagt, at jeg vil ikke have den i medierne før, at øh, ledelsen ligesom kommer med et udspil. Og da jeg ikke har hørt noget fra ledelsen, jeg vil have en dialog i gang med ledelsen. Det kunne jeg ikke få. Og det undrede jeg jo meget over. Jo. Så da John han var til møde, han kom tilbage, så siger han til mig, hun vil absolut ikke snakke med mig. Og hun vil ikke have en dialog i gang med mig.